Mine damer og herrer, rigtig, rigtig hjertelig velkommen herinde for i Cirkus Big. Jeg har taget plads på vores kontor. I dag skal vi have noget forårshygge. Vi skal lære at lave ballondyr. Til det bruger man sådan nogle specielle balloner, sådan nogle aflange nogen. Man kan nogle gange få dem i byggemarkeder og legetøjsbutikker, eller så kan man købe dem i særlige tryllebutikker. Der står et link hernede, hvor I kan købe dem hen. Når man skal puste dem op, er det en rigtig god idé at have en pumpe, medmindre man er i afsindig god form. Og det er man jo som cirkusartist. Vi skal lære at lave et ballondyr, hvor man skal puste ballonen næsten helt op. Og nu siger jeg, at dyr, det er faktisk lidt overdrivelse. Vi skal lave et kampvåben, som er meget, meget populært i blandt drengene. Jeg puster ballonen næsten helt op, og så bøjer jeg den en gang, sådan her. En gang til, sådan der. Og en gang til, sådan der. Så jeg har så bøjet den tre gange, og samlet det hele i sin klynge her. Så tager jeg fat midt på klyngen her, og jeg drejer rundt, sådan her. Og nu skal jeg rette det her til. Det gør jeg. Sådan her. Og så får jeg faktisk et rigtig, rigtig populært svær. Ulala! Så er man superhelten til børnefødselsdagen. Den er vildt populær iblandt drengene, den her. Vi skal naturligvis også se på en ballonmodel, som er helt vildt populær. Særligt iblandt pigerne. Til den her figur, der skal jeg bruge to balloner. Den første ballon, den skal være grøn, og den puster jeg op sådan nogenlunde, hvad der svarer til en arms længde. Så binder jeg en knude, og så laver jeg noget, som jeg godt kan minde lidt om det, vi gjorde til drengene. Jeg laver sådan en, den her gang midt på, bukker to gange, og så laver sådan en S her, så tager jeg fat, og så drejer jeg rundt, og så kunne det godt lidt ligne svært det her. Sådan der. Så kan man, mens man stadig holder, skal man lige tørre den af for savl. Altså, den ligger. Den ligger jeg lige væk et øjeblik. Næste ballon, vi skal bruge en anden farve. Jeg har taget rød. Den skal bare pustes. Ja, faktisk helt op. Så binder jeg enderne her sammen. Sådan her. Så får jeg en ring. Ulala, det var ikke at se ringe igen. Nå. Jeg samler ringen her på midten, sådan her, så får jeg et 8-tal, og jeg samler igen ind mod midten her, ind mod midten her, så folder jeg det hele sådan her, til sådan en stjerne her. Stjernen her, den monterer jeg på den grønne, og så har jeg her alle tiders blomst. God fornøjelse med at lave ballondyr.